Perlevennerne, til Nyhåbvennerne, til Niels Peter, fra Perler fra den kristne sangskat, FGP TV, som vi også har besøg af, og velkommen til Julie fra Radio 24/7. Så vi har både radio og fjernsyn på over det hele. Vi skal ikke mangle noget. Velkommen til Knud Ibsen, som er vores prædikant her i aften. Og til jer alle sammen. Og vi kan starte med at synge en sang her i overhead. Og det er sådan nummer, der er der. Og der skal vi have Niels Graversen, som er forstander herinde, til at spille med på guitar. Jo. Din tur. Yeah.
endnu en gang velkommen. Velkommen i Nyt Håb og Perleporten. Dejligt at kunne stå sammen omkring aftenerne her. Og vi glæder os til at lytte til Knud Ibsen, en god gammel ven af huset her. Og dejligt at se dig igen, Knud. Og vi skal lige læse et enkelt skriftsted fra Esajas, hvor at profeten skriver, til mit hus skal kaldes et bedehus for alle folk. Et bedehus for alle folk. Og det er noget af det, der har kendetegnet Perleporten igennem mange år, at det har været et bedehus og et sted, hvor man samles for at bede og lovprise Herren, for at tilbede ham og vidne om Guds store gerninger. Og der er ikke noget bedre skriftord, der passer, end det her, at mit hus skal kaldes et bedehus for alle folk. Så velkommen i bedehuset. Velkommen i tilbedelseshuset. Og så er der et godt ord, der hedder to be or not to be. Enten at være eller ikke at være. Og vi ønsker at være. Vi ønsker at være et bedehus. Og vi ønsker at være et bedehus på flere forskellige måder, fordi at Peter i første brev siger, lad jer selv som levende stene opbygge til et åndeligt hus, til et helligt præsteskab, der bringer åndelige ofre, som ved Jesus Kristus er velbehagelige for Gud. Så ikke nok med, har vi et bedehus? Vi er et åndeligt hus, et bedehus, som er skabt af Gud med Helligånden til at give ham ære. Vi er tilbedere. Vi er skabt som tilbedere. Og vi skal være med til både at forædle vores egen tilbedelse i Helligånden, og vi skal være med til at skabe nye tilbedere. Fordi alle mennesker er tilbedere. Alle mennesker ligger under for tilbedelse, men Gud vil sætte vores tilbedelse i frihed. Halleluja. Så lad os være med i tilbedelsen i dag. Lad os være levende stene. Det ville være trist, den dag huset er bygget færdigt, og kongen selv kommer og tager det i besiddelse, at der så står nogle paller tilbage med nogle sten, der aldrig blev brugt, ikke? Så derfor så være aktiv, være med. Tænk at skulle køres tilbage til tømmerhandlen igen og sige, der var altså en palle her, der aldrig blev brugt. En levende sten, som ikke blev brugt. Ej, det er for trist, ikke? Så lad os alle sammen være med der, hvor vi har en mulighed for det. Både her og videre fra, lad os være levende stene i det bygningsværk, som Gud han har for os. Så vi takker Gud, fordi vi får lov til at være med. Tak, fordi vi må være her i aften. Så lad os bede sammen, lad os prise Herren og indlede den her aften i bøn. Halleluja. Tak, far i himlen, for din store kærlighed, som du har vist os, at vi må være dine børn, Herre. Ikke blot kaldes dine børn, men vi er dine børn, Herre. Tak, fordi du har din opmærksomhed rettet mod os. Og tak, fordi vi må rette hele vores opmærksomhed imod dig, Herre. Tak, fordi vi må lære at prise dig, Herre. Tak, fordi vi kan give vores tak og vores ære til dig i denne aften. Tak, at du velsigner alt, hvad der skal foregå, og lad din hellige ånd styre og lede denne aften. Tak, fordi du sætter vores mund i frihed, Herre. Tak, fordi du forløser lovsangen i os, du forløser tjenesterne, Herre. Og tak, fordi det er dig, der skal have al æren. Vi beder om velsignelse for hver en, der skal tjene med i aften, i Jesu navn. Nu skal vi have en sang. Vores forstander. Halleluja. Det er en af de gode, rigtig gode. Ja. Max, jeg har lagt en, hvis Niels Peter Fene vil spille med deroppe også. Det er sådan rigtig en, der egner sig til at synge med på koret. Jeg fandt jo min gamle sangbog derhjemme, og så står der noget med romertal herinde foran. Så var jeg lige at finde ud af, hvad det betød. Så fandt jeg ud af, at det betyder, at den her sangbog er lige så gammel som mig selv. Den er 56 år gammel. God gammel pinsesangbog, evangelietone. Så den har jeg siddet og skrevet mig igennem, siden jeg var 6 år gammel. Til gudstjenester i vores kirke, der hvor jeg er vokset op. Og jeg er vokset op med Guds ord, helt fra lille. Og har levet mit liv med Guds ord i 56 år. Og det har været en stor velsignelse. Og den sang, vi skal synge her, er en af dem fra den gamle sangbog, som inde i mig,
sådan står lidt i kø for at blive sunget. Der er mange sange, der står i kø, fordi der er nye generationer og nye sange. Men hvis I kommer her igen, og Max giver mig lov til at synge en sang en gang imellem, så er der nok flere af dem, der står i kø, der kommer ud. Så den her sang hedder Guds ord i vor Bibel består, som klippen i brusende hav. Og koret hedder Rokkes ej, rokkes ej. Skriften kan dig rokkes, o nej. Dyre ord, vi nu ejer på jord, dette ord skal for evigt bestå. Og vi tager det ene ord. Bygninger og fysiske rammer. Det er det, som vi har
inde i os, ikke sandt? Og det, nu har jeg forklaring på, hvorfor jeg faldt over den her sang. Jeg er sikker på, at der er flere forkyndere her, og jeg er aftens forkyndere, garanteret på et tidspunkt prædiket over temaet, alt formår jeg i ham, som giver mig kraft. Det er det, som er essensen i den her sang.